Nåede det slet ikke. Så er jeg ude at køre med Kasper. Hej. Og den skal lige stille skarp på datoen, så vi kan se, at det var den 25. januar, han fik sit kørekort. Dag. Og vi kører på landevejen ud af Slagelse. I tusmærket. Han ligger godt på vejen. Vi skal ned i rundkørslen, og så er det bare derude af Nykøbing Landevej. Yes. Vi havde lige et lille gearskift der. Det kan være, der kommer et mere lige om lidt. Nej. Jeg skulle lige prøve hurtigt. Skal lige testes? Ja, der er lige så meget... Der er slet ikke lys på dig, Kasper. Jeg skal lige kunne se dig, mens du kører. Det er godt, du kan koncentrere dig. Vi nærmer os rundkørslen. Og vinden, det stormer næsten, så vinden river godt i bilen. Men den kører jo skide godt, den her lille Opel. Den er så dejlig.